plaketten. Det er en, en fyr med et kæmpe talent, stor ydmyghed, der er nede på jorden, har en hele familie, der har bakket ham op gennem alt muligt. Han er ikke sig selv nærmest. Han har vist rigtig stor hjælp til, til mange her inden for motorsporten, mens han selv har haft problemer med at komme videre frem i hans karriere. Når han har fået et sæde at sidde i, og det har ligget lige fra karting hele vejen op gennem Formel 3, og også de biler, han har kørt i sidste år, så er det meget kort tid og med meget kort varsel, og med meget lidt træning, han har været i stand til at køre op mod det allerbedste på de rigtig gode dage. En fremragende repræsentant for dansk motorsport, og jeg glæder mig til at følge ham og de andre talenter, vi virkelig har i Danmark i øjeblikket, i mange år fremover. Men ham her, som mange nordjyder, så er vi gode til at lytte, men det er ikke sikkert, vi altid hører efter. Det gør ham her. Marco Sørensen. Scenen, Marco. Vil du selv sige ord, eller? Okay, værsgo, og så løber prisen. Tusind tak. Det er en meget, meget stor pris at få, og det er meget værre over. Det er noget, jeg har kæmpet for i rigtig mange år. Altså ikke at opnå en pris her, men topholdet er inden for motorsport. Og det er selvfølgelig noget, jeg vil blive ved med i mange år fremad. Men for at nå så langt, så vil jeg gerne også takke min familie, først for ham. De er virkelig nogen, der har stået bag mig, og I er de eneste, der har, altså man kan stå lidt 100% på. Så det bliver jeg lige ved med, ikke? De sidste tre sæsoner, de har været rigtig, rigtig hårde for mit vedkommende. Som mange af jer nok ved, så er det ikke budgettet, der har bøttet ret mange bjerge for mit vedkommende. Det kommer nok heller ikke til lige fremadrettet. Men der er to personer, som også jeg vil sige rigtig, rigtig stor tak til. Den ene, han kunne desværre ikke være her i dag, det er min ingeniør, Rule, som har været med mig i tre sæsoner, hvor han har både arbejdet gratis og sagt nej til faktisk to DTM-kontrakter for at skulle arbejde med nogle gode kører i DTM, for at kunne være med mig her i sidste år i 2012. Og så må vi selvfølgelig se, om man bliver ved med det her i år, hvis jeg fortsætter. Men den anden person, han er faktisk i dag, og det er Thor Kvalmann. Og jeg vil faktisk gerne lære ham herop, hvis han er. Hvis du lige kan sætte ham ned. Han er en kæmpe stor bidrag. Thor, han har været med mig ud til stort set alle løber. Hvis der er nogen, der ved, hvordan det har været, så er det i hvert fald ham. Det er sport. Tusind tak. Mine damer og herrer, årets bilsportskører, dansens traditionelle pris, vinder det altså, Marco Sørensen, mine damer og herrer. Så skal vi lige flytte os igen, jeg tror, der er nogen, der skal have taget billeder. Det er i hvert fald billedet af hver sag.